skal skynde dig dog, altså, du er så skæv til det. Ja. Kirkegård, eller måske er der to, fordi det er jo som alt arkeologi, og især i byerne er, det er små brækker. Sikke en lille næse, han har. Så har vi en der, og vi har en der, og det er nok til sammen. Hvorfor så trykker du for sagen på den? Det der her er så også, at der kan vi se, at kirkegården er gravet ned i dag, hvor der er sket aktiviteter.